Makerfield. Sorry, Makerfield. They said I'm catching. I said I'm catching a chicken in the basket club. Yeah. Det er dejligt, mest fordi det er også en fra skolen, altså overfor går i den samme klasse. Mm. Altså kender man en rigtig godt. Jeg synes, det er godt, fordi at jeg synes, at vi kan lige så er sjov at gå til klaver og sådan noget. Klæder klaver veninde. Helst. Pink Panda. Og Guns N' Roses, hvis man kan det. Midt om natten, hvis man kan det. Og musik gør man så meget glad af, og så er det bare dejligt, at man kan noget af det. Som man kan gøre andre bare glad, eller bare gøre en selv glad. Jeg elsker rytmer. Så grinker jeg også lige her.